Goddag og velkommen til den her video, som omhandler, hvordan man ændrer en abonnementstype. Mit navn er Magnus, og jeg vil så her lære jer, hvordan I ændrer abonnementstypen på en kunde. Vi kan tage udgangspunkt i den her lille demo-butik, jeg har her, som hedder en skibutik med superklade. Vi går ind og trykker administrer for at komme ind på kunden. Når vi så er kommet ind, så trykker vi på det orange tandhjul og vælger alle indstillinger. I venstre side har vi en kategori, der hedder abonnement. Den tager vi fat i. Og så står vi allerede på abonnementsstatus. Her der kan vi faktisk se, at det er en small business. Det vil jeg gerne have redigeret, så vi trykker på rediger på blyanten ud til højre. Og så vælger vi en professionel. Jeg trykker gennem, og så har vi altså fået opgraderet den her aftale til en professionel.